Er du træt af at bruge en masse tid på at administrere dokumenter, certificeringer og lovpligtige eftersyn på jeres udstyr? Med CertSafe får du en totalløsning, der giver overblik over alt udstyr og giver mulighed for at automatisere eftersynsprocessen. Systemet holder styr på alle dokumenter og certificeringer, der hører til udstyret, og fortæller, hvornår det er tid til eftersyn. Med en eftersynsaftale fra CertSafe klarer vi eftersynet for jer. Du har også mulighed for at registrere, hvem der bruger udstyret og hvor det befinder sig via den indbyggede GPS-tracking. Tilgå alle oplysninger fra CertSafe webplatform hvor som helst 24/7/365. Også fra smartphone og tablet. Kontakt info@certsafe.dk og få styr på lovpligtige eftersyn, certificeringer og dokumenter allerede i morgen.